Scenen er ved at blive bygget til et brag af en 80'er-fest i Lillebæltshallen. På scenen fredag aften kommer Boney M til at stå, og det danske 80'er-ikon Dodo and the Dodos. Der er stadig nogle få billetter tilbage af de 2.000, der er sat til salg. Papkasseshow varmer op fra kl. 20, og allerede før det har 400 købt billet til en vaskeægte 80'er buffet. Middelfarts mest markante café åbner fredag aften til nye overbygningen. Udsigten har altid været god fra Café Ras. Nu bliver den bare endnu bedre. Alle bordene på første sal bliver fyldt op til åbningen. Det annoncerede gourmetarrangement er nemlig udsolgt. Græsset er ved at blive slået til årets sidste hjemmekamp på Middelfart Stadion. De lokale helte indtager en tredjeplads i fodboldens anden division og får besøg af Kolding, der er nummer 6 i tabellen. Kampen spilles lørdag kl. 14, og der er entré-sponsor på. Det betyder gratis adgang for dig.